Dansk supermarked skifter navn til Salling Group, men vi er stadig danske og 100% dedikeret til at gøre din hverdag bedre. Vores overskud går til at skabe bedre indkøbsmuligheder for dig og til gode formål igennem Sallingfondene. Siden 2012 har Sallingfondene doneret mere end 850 millioner kroner til kultur, uddannelse og sport. Så når du handler hos os i Salling, Føtex, Bilka, Netto eller Vupti, er du også med til at gøre hverdagen bedre for os alle sammen. Læs mere på sallingku.com.